kok. Kim. Du får en skid, hva'? Kim. Prøv lige at ringe til Det hele det begynder bare at falde sammen. Det bliver bare filmet med håndhold, det gør. Filmen 2012, den laver Berthold brudt på en kok. Så helt det ekskalerer bare. Kim. Tsunami. Skivefjord går amok. Du må ikke få editors cut på den her film. Jo, tak. Directors cut. Også andet film. Ja. Det er med fraklippede scener og commentary. Der er uanede muligheder i det her. Hey! Det er klasse, det her. Det er ikke engang sjovt. Hey. Det er bare så klasse. Hey. De sviner os endnu. Hey. Det er godt. Hey. Vi starter jo. Nu er den på flere. Klæde, du skal se hjem nu. Hvad? Det er rigtigt, ja. Og kado til dig. Så kan det være, at det er helderne, der kommer går til min gode hund.